Halløj folkens! Halløj! Og det var mig der sagde halløj, fordi at han tabte sidste kamp. Nå, vi spiller Wolfenstein igen, og jeg elsker... Og du skal trykke klar. Jeg elsker den ting, jeg bare mudder. Og når jeg kommer tilbage, skal jeg lige opgradere den, fordi... Jeg skal så meget ikke opgradere V2. DT2. D2 Og vi sidder og drikker vand, fordi vi har opgraderet, eller lavet vores mund. vi har lavet sådan cirka en times video. Og det blev man virkelig tør i halsen af. Mens kun 10 minutter af den blev god video. Og det var mig, der lige lukkede døren. Og det var kugelig. Sådan som videoerne, det kom til at hænge sammen. Ej, men det var fuldkommen sindssygt. Hvad sker der for din vand? Er du en plante? Nå. 3 sekunder mere. 1, 2, 3. Skyd ham. Mand, du lyder sådan en eller anden, der var ikke der for nok. Og hvis lol, stregen går ind i mit lavfod. Nå, hvis vores stemmer kommer til at lyde meget hæse eller noget, så må jeg ikke klage, nej, fordi det gider vi ikke have. Nej, det kan vi ikke gøre for. Vi drikker vand og gør det, vi kan. Jeg drikker vand og gør det, vi kan. Vand kan. Vi har ikke nogen intro. I må gerne finde en intro, som vi også sagde i sidste video. Nå. Hvad sker lige for dig? Du var I må rigtig gerne lave en intro til os. Altså en World of Tanks intro. Det kunne være... Vapse! Men lad være! Min Det lavfødder! er så meget vent på mig. Det kunne være så dejligt, hvis I kunne lave... Lad være med at afbryde mig. Jeg afbryder ikke, jeg stopper dig kun. En intro til World of Tanks. Det kunne være, altså vi vil prise jer altså. Ej, vi vil... Lad være! Vi vil abonnere på jeres kanal og like og subscribe og alt muligt. Men vi er ikke så kendte nu. Lige nu der sidder jeg bare med mit stikkorn oven på dig. Ja, det skal du altså ikke, fordi jeg mister liv. Ja, hvad? Ej, lad nu være. Ja, den der, det kunne jeg ikke gøre noget for. Jeg har en i sikkorn. Ikke hvis jeg dræber dig. Lol, der er en, der skyder på dig. Er du sikker på, at det ikke er mig? Jeg er bare lige glad. Nej, fordi den gale retning. Lol, lægsbæk. Mina! Ja, jeg lige ved at skyde dig. Og hvad har den regel om, at når en er døde, så kigger vi på den anden? Ja, kig på mig. Jeg er dygtig. Og den her... Og jeg kører med 40 FPS. Og jeg er god til at snakke i dag. 40 fps, eller sådan cirka 30 fps. Det er da meget godt, fordi jeg uploader både video på YouTube og kører Hypercam 3 og World of Tanks og Vil du se nu? Kigge, der sidder og styrer på din stand. der holder du bare stadigvæk. Nå. Skibræk rundt, jeg kan ikke se. Du skal køre via din egen skærm. Wow, den er gået fuldstændig. Ej, kør nu på din egen skærm. Det siger du ikke. Lol. Okay, hvis I ikke kan forstå, hvad der sker, så altså, han sidder og styrer via min skærm. Altså han styrer med sin kampvogn med min skærm. Og på hans skærm, der holder jeg bare fuldkommen stille. Der holder han stadigvæk ind i en klippe, så det er fuldstændig glitch. Altså. Og vi sidder og skraldgriner, mens at, jeg drikker vand og sprøjter ud af computeren. Og alt muligt. Og ved du ikke, hvad? Jeg kan ikke se... Nej, du skal ikke. Jeg kan ikke se, hvor jeg kører. Ind i hus. Okay, nu glitcher det også for dig. Lol. Det var så ondt.
disconnect. Jeg røg ud af spillet. Nå. Du sidder og uploader videoer. Folkens. Det er da ikke min skyld. Lol. Jeg uploader på... Lol. Det er sådan en klister. Nå, er du i sådan en soundkamp? Ja, jeg er stadigvæk inde i kampen, så ender jeg bare der, hvor jeg holder fast. Nå, lol. Væk. Jeg skal ikke blive dræbt. Nå, Nu kom jeg det var en lille glitch. Det beklager vi, men... Lille glitch? Det kan det ikke gøre, mand. Det var en fejl af spillet. Hvilket der næsten aldrig kom. Det er et meget godt spil. Vi skal især spille. Ups, det var forkert sådan her. Nu glitcher jeg igen. Snart. Nå, nu glitcher jeg ikke. Hvad så styrer vi af din skærm? Og nu skal derover, og nu skal... Ja, det bliver lidt forkert, for så skal du køre. Jeg begyndte den bare. Hvad så, mester Plante? Jeg suger, hvad? Oh yeah, PC Ja. Jeg ved ikke om... altså, jeg beklager meget, hvis man kan se min skærm under spillet. Men jeg ved ikke rigtig, om man kan gøre noget ved det. Men altså, det er jeg ked af. Det er nok okay, at du skal ikke pille. Jeg vil bare hjælpe. Jeg håber, at det er okay. Jeg vil prøve at finde ud af, om jeg kan fjerne det. Ja. Der var også kommet nogle singleplayer-videoer med Minecraft Attacked. Og også singleplayer-videoer about this one. Altså World of Tanks. Jeg tror, Niklas har nogle planer om at køre ned i vandet. Måske, ellers så skal jeg bare holde solbad. Lol, der var en, der skød dig, mens du var på vej ned. Nu glitcher den igen. For helvede. Det glitcher for meget. Jeg tror, efter den her video, så vil vi lige kigge, hvad det er, der er problemet med glitchen. Det er godt, det ikke er mig, der optager, der glitcher, fordi så... Ja, men hvor var jeg glad for, at I deler mig. Var det her første kamp, eller... Var det her første kamp, eller... Ja. Nå, godt. Så tager vi en kamp mere. Nej, jeg skal så meget det glitch-smøg af. Jeg skal ikke sidde med. Nej, men vi tager lige en kamp mere, så. Ja, og så kan jeg... Så kan du finde ud af det der med glitch. Så prøver jeg en gang med min T26, den er altid god. Tag du bare dit møg. Jeg elsker at være plante. Okay, det siger han aldrig igen, for så giver jeg ham en flad. I kan bare ved med nogle af jeres venner om, at jeg slår ham på et tidspunkt. Ved. I taber så meget. Det er mig, der giver ham en flad. Nej. Nej, vi er søde mod hinanden. Siger du? Så må vi at give mig en, mand. Nej. Jeg klappede dig bare på skulderen. Kan man virkelig kalde det der et klap på skulderen? Du slår mig, mand. Nej. Det er bare et klap på skulderen. Jeg gør sådan der. Og det er et klap på skulderen. Ja. Hvad fanden gjorde det nu? Nu skal vi spille. Ja, folkens, jeg er blevet ømme i min arm, så jeg må styre med venstre hånd. Nej, så kan du ikke skyde. Okay, ja, nu er det min tur til at skyde på dig, så nu kan du ikke skyde, så nu kommer jeg efter dig. Nu prøver jeg lige. Nu kommer jeg efter dig, mand. Altså, det er måske en... nej, jeg skal ikke den på her. Rul lige ud, så skal jeg lige fræse ned i dig. Yeah. Kig lige her. Nej. Røg jeg lige i ham. Ej, hvis det her dumme hus, det kunne falde fra hinanden. Det er ikke dumme hus. Jeg kunne altså godt plukke dig ind. Jo, der skal du ikke køre ind foran. Ikke køre ind foran. Wow, lol. Det der var ikke med vilje, den laggede. Ja, det er den lækker af HT. Godt varmt til. Og min kanon kan dreje hele vejen rundt, så du skal ikke være snedig, du. Lol, det er nu. Det er lækker for mig. Okay, vi vil finde ud af alle de her fejl her bagefter. Sorry, fail. Den der talte så ikke, folkens. Det var en Det var en bigge fail. Det skyder jeg
dem også de andre. Nå. Teamkiller, nu er jeg nødt til at styre over på din skærm igen, mand. Sikkert er det skød. Nej, du kan godt stå på den der. Ja. Vi er færdige lige om lidt. Jeg er simpelthen sådan en kæmpe fail, du er. Ja, det der, det var så vinden. Og vinden, den hedder min lillebror. Det er en meget sjov vind, som kun lever i det her. Den hedder den bare. Det her gamerrum, altså. David. Ja. Forstår du det? Er det jer, der ser noget, eller hvad? Nej, Han forstår du ikke den varme vind? Jo, jeg så det godt. Nå. Ham, der spiller, skal være med til at bære ind. Så du skal hjælpe mig at bære ind. Nu tror jeg, hvis der kommer nogen hjem. Ja. Ja. Nå. Ja. Dør! Vi skal slukke den her video. Ved dig, jeg vil leve. Jeg vil ikke dø. Dør! Nej, ikke dø. Kør nu bare ned i vandet, så vi kan slutte den her video, mand. Jeg har ikke tid. Ned i vandet, mand. Jeg skal ikke stå som at have minus 1. Jeg skal dræbe en, så jeg har 0. Jeg ikke stå som at være en teamkiller, det kan jeg godt sige dig. Kan vide, hvis du dræber en, så er det så 0, eller står der ingenting? Der står 0. Eller der står ingenting, ligesom at man har dræbt noget. Nå, ja. Slut nu den her video her ved at blive total øm i halsen. Øm i halsen. Det lyder som sådan en plante. Deres tale. Lol. Nej, Nå, det her, det var afslutningen. Nå, det her, det var afslutningen på episode 2 af... Ja, det var meget godt. Nå, vi ses. Folkens, hej hej.